så er jeg her igen. Men jeg har ikke nogen under armen, så den her gang så er det mig, I får lov at høre på. Men jeg taler på en masse menneskers vegne, fordi at vi er en stor gruppe, der arbejder sammen. Og de her 2 dage har vi fået lov at arbejde sammen med endnu flere af alle jer, der sidder her, og det er vi mega glade for. Jeg har fået den ære fra starten af at blive udpeget som forperson for arbejdsgruppen. Men jeg vil lige dele lidt mere omkring den opgave, vi har fået som arbejdsgruppe, og så vil jeg fortælle jer lidt mere om alle de mennesker, vi arbejder sammen med, og mange af jer sidder her i dag. Så helt konkret, der fra Agathe stillede forslaget til det blev vedtaget i Inatsisartut, og opgaven blev givet til departementet, så har vi fået som opgave at udarbejde anbefalinger, der skal danne grundlag for en flereårig evidensbaseret alkoholpolitik. Og målet er anbefalingerne, det er at skabe et samfund, hvor ingen skades af alkohol. Som en del af opgaven er der også, at der skal være fokus på indsatser, der kan sikre, at børn ikke vokser op i en familie med rusmiddelproblemer, så vi kan bryde den sociale arv. Og så skal der selvfølgelig også kigges på, hvad det vil koste at iværksætte forskellige tiltag. Det er også en vigtig del af den opgave, vi har fået, at borgere, fagpersoner, erhvervsliv, kommuner, partierne i Inatsisartut, Alkohol- og Narkotikarådet skal inddrages. Og det kan være endnu bredere. Her er der nævnt nogle vigtige aktører, men vi skal have alle med. Og det skal blandt andet ske ved det her alkoholseminar. Så det, at vi har kunnet møde sammen i de her 2 dage, det har fra starten af været Agathes ånd, det har fra starten af været en del af opgaven, for at starte samtalen, for at gøre den bredere, så det ikke bare foregår i en mindre flok af mennesker. Lige om lidt finder I ud af, hvor stor den flok af mennesker er så, men det kommer vi tilbage til. Og på baggrund af den her inddragende proces, på baggrund af hvor alt det, vi er blevet klogere på i fællesskab, ikke mindst på baggrund af det, vi får fra WHO, så skal der afleveres et sæt anbefalinger til forårssamlingen i Inatsisartut. Og der er jo alt muligt i gang med det forår, men der er jo i hvert fald en forårssamling, som kommer til at køre. Og så sådan mere formelt, så er projektet forankret ved PN, ved Departementet for Sundhed, som fra start af har inviteret til et bredt samarbejde, blandt andet under politisk koordinationsgruppe for mennesker, fordi at vi kan ikke løfte det her alene. Og det har flere af jer jo allerede sagt, det har I faktisk alle sammen sagt, fordi at det her, det er we're in it for the long run, som Karina også sagde, it ends here. Og arbejdet er også forankret under Inunarita 3. Det er hele det Naalakkersuisuts strategi, det er hele Inatsisartut, der har vedtaget det, og i Inunarita 3 er der også det, der hedder et pejlemærke omkring gode opvækstvilkår til alle børn. Det vil sige, det er også en rigtig vigtig del af den opgave, vi har fået, det er faktisk, at vi arbejder under Inunarita 3. Og det er jo et bredt forankret program. Det var uddannelse, social, familie og sundhed, der i sin tid skrev det under. Og det er stadig den brede klinge, vi skal have, når vi arbejder. Så det at lave en alkoholpolitik eller anbefalinger, der er vi faktisk med til at løfte pejlemærke 4. Vi er med til at implementere Inunarita 3. Så arbejder vi sammen på tværs. Vores arbejdsgruppe her i midten har god hjælp og sparring og styring fra vores styregruppe. Nu vil jeg gerne have, at vi lige sådan ligesom I ved, hvem der trækker det her læs, fordi vi har også brug for alle jeres opbakning. Så i styregruppen, der sidder Nikki, Magda, Heidi, der sidder der, og der sidder også Peter Hansen, som var her tidligere i dag, men der er lige noget med økonomisk råd, og også har noget. Jeg sagde ligesom, kan du ikke lige tage alkohol med ned til dem? Og det håber jeg, de har gjort. Så har vi også Bjørn Bay med i styregruppen. Han var ikke med fra starten, men sagde heldigvis ja til at komme ind, fordi det er bare sådan en vigtig rolle. Så den styregruppe er vi meget taknemmelige for, at vi som arbejdsgruppe hele tiden kan spørge til råd, spare med, hver gang vi mødes med dem, så får vi selvfølgelig godkendt, hvad skal der ske fremadrettet, men også bare værdifuld input. Har jeg glemt nogen, ikke? Godt, jeg blev lige bekymret, da du sidder og talte på hånden der. Så har vi også vores rådgivende udvalg, og det rådgivende udvalg er også mange af jer her, der er i dag. Og I må lige gerne lige rejse jer op. Så jeg i hvert fald se Anne-Charlotte, du sidder der.
Aninak, du er også rådgivende udvalg. Ja, og der Mio. Vi har Inge-Lise med fra CFG. Vi har WHO med. Ja. Vi har også ICC med. Anar repræsenterer ICC. Og du er der igen. Nå, perfekt. Jeg troede, du var på Geo stadigvæk. Dorek. Og UNICEF, som også er repræsenteret, eller var, men Tina var blevet syg i går. Ja. Men I er i arbejdsgruppen, eller? Ja. Og så hedder WHO, I har faktisk fået jeres egen, ikke også? Så. Okay, men inden vi går videre til det, ja, så skal jeg også lige bede alle dem, som er en del af arbejdsgruppen om, og lige at rejse sig op. Alle dem, der er en del af arbejdsgruppen. Jeg skal nok lige fortælle om lidt, hvor alle er fra. Ja, godt. Så vi er mange, der løfter i flok. Og alt det, jeg står og siger her, det er et fælles produkt. Jeg er bare den, der lige har fået lov at få talerød. Røg, jeg må gerne sætte herned igen. Og Agathe, du står jo også her. Og under hele processen indtil nu, der har du været en stærk, visionær leder, som vi har kunnet læne os op af. Du har inspireret os. Du bliver ved med at støtte os. Det er vi så taknemmelige for. Så du er helt der fint som dig selv, fordi uden dig kunne vi ikke gå den her vej. Røg ind. Ja. Og det vil sige, når vi kigger på tværs, så har vi, som I kunne se, sundhed, vi har finanser, vi har departement for børn og unge, vi har sociale anliggender, vi har politiet med. Den tværfaglige arbejdsgruppe, I så, hvem der rejste sig op, men hvis I ikke ved, hvor de er fra, så er de fra departementet, de er fra sundhed, de er fra Center for Folkesundhed i Grønland, de er fra departementet for børn og unge, sociale anliggender, de er fra Skattestyrelsen, Landslægeembedet, Aslofik, Alkohol- og Narkotikarådet, Socialstyrelsen og også politiet. Og vi har jo ikke bare Martin, der rejser sig op fra WHO, vi har også Ashley, som vi så på skærmen, vi har Karina, som I har mødt i dag også, vi har Katrine Paradis, som ikke kunne være med i dag, men som også er her. Vi har en kæmpe støtte for WHO, og det gør vi også hele tiden, har sparring og har nogen at spille bold med. Og det rådgivende udvalg, I så også, hvem der rejser, ikke? Men ICC, MIU, UNICEF, jordmøder, sundhedsplejerske og også Center for Folkesundhed i Grønland. Så da vi skulle til at starte det her op, og i god dialog med WHO, så var vi også ligesom, vi skal have mange med, men det er altid en balance, fordi hvor mange kan man også være omkring bordet. Men jeg vil gerne takke jer alle sammen for at komme ind i det med et åbent hjerte, lytte til hinanden. Og vi er ikke altid enige, og vi har ikke altid de samme perspektiver, det har vi sjældent. Men vi har også fået rigtig god hjælp fra Anne fra starten af, til faktisk også at designe nogle møder, planlægge nogle møder, hvor vi har kunne arbejde sammen, og hvor vi har rent faktisk har kunne prøve at for eksempel arbejde med best buys, og hvordan kan det se ud, og så videre. Det vil jeg prøve at dele lidt mere i dag. Og da jeg skulle lave et billede af processen indtil videre, så kunne jeg simpelthen ikke bruge nogle af de der smart art billeder, der ligger derinde, fordi det var ikke, jeg kunne ikke mærke det. Jeg var nødt til at sidde og tegne lidt, og sådan her føles det. Det føles som sådan en elv, der buer sig, hvor at, vi har haft opstartsmøde, vi har haft første arbejdsgruppemøde tilbage i april. Det var også der, vi havde styregruppen første gang. I maj havde vi 3 dage med WHO, hvor vi virkelig startede op og fik snakket med hinanden om, hvor skal vi hen. Vi har haft en WHO-workshop også over 2 dage, hvor vi har lært mere om de her best buys. Vi lærer stadig. I har også fået en del af den viden i dag. Vi har fælles møder. Ret hurtigt fandt vi ud af, at det var faktisk ret fedt både at have det rådgivende udvalg og arbejdsgruppen samlet, fordi der var så mange forskellige gode perspektiver, og alle var så gode til at arbejde sammen. Så det har vi også haft en del møder af. Styregruppemøde, og så har vi de her 2 dage sammen. Og alt det, I har bidraget med på post-its og plakater og så videre, det er guld for os, alle os i arbejdsgruppen og rådgivende udvalg. Vi kan være i dialog med styregruppen omkring det, vi kan være i dialog med WHO omkring det, vi er i dialog med Agathe om det. Det er guld, I har givet os, det er vi meget taknemmelige for. Vi er også en lille kerne, vi kalder sekretariatet, og det er Ea, der sidder der, og Lisa. Charlotte er her, hun er smuttet hjem. Vi har også haft Hans Erik med fra starten af, og der er mange mails, der kommer frem og tilbage der.
og der er mange møder, og det er en kæmpe styrke, at vi kan have så tæt et samarbejde også. Vores sådan form, vores måde at mødes på, har jo også været præget af, at vi sidder lidt rundt omkring. Så vi har været gode til at mødes online. Det har også været dejligt, når vi har kunnet mødes fysisk, men vi har kunnet gøre begge dele. Og nu vil jeg tage jer lidt mere med ind i maskinrummet. Noget af det, vi sådan fra starten af har været rigtig optaget af, det er for det første at få en forståelse omkring, hvordan alkohol påvirker vores samfund, hvordan vi taler om det, hvad vi tænker om det, hvordan vi ikke taler om det, selvom vi synes, det fylder alt. Der er alle mulige ting i spil, som vi hele tiden bliver klogere på. Og så har vi også været meget optaget af det her med, hvordan får vi formidlet, hvordan kommer vi i dialog, hvordan kommer vi rundt i hele landet, hvordan kommer vi ud på sociale medier. Og noget af det, vi har prøvet at arbejde med, det er også at lave animationsfilm. Og I så den film, vi havde lavet sammen med Miu og UNICEF i går, omkring at få børnenes stemme frem. Vi har også arbejdet sammen med Samivik om at få lavet en animationsfilm omkring alkoholens historie. Og det vil jeg vise jer lige om lidt. Men jeg vil også i den forbindelse takke Birgit, som sidder der, som om nogen har været trofast og fokuseret på alkoholens betydning i mange år. Det har Bodil Karlshøj også. Og nogle af de her kapitler, der gør, at vi faktisk har kunnet dykke ned og forstå den historiske kontekst, det er blandt andet de her 2 kapitler, som er blevet skrevet. Det ene er jeg begge 2, og det andet er... det var det faktisk begge 2. Yes, så det er godt. Men nu skal I se den her film om alkoholens historie, og så er vi spændt på at se, hvad I synes. Og så fortæller jeg videre bagefter. Imigassap inuiaqatiginnut sunniutai paasissagutsigit imigassap oqaluttuassartaata ilisimanissаа pingaaruteqarpoq arfanniat niuertullu Europamitsigit talermata imigassarkalaallit nunaannuttigiuteqqaarpoq 1600-kunni 1700-kunnilu niuerutigineqarlunilu umiarsuit inuttaanit atugarineqarsimalluni nunasiaataanerup nalaani oqartussat killilersuutinik atuutsitsipput 1782 kalaallinut imigassamik tuniniaasinnaanеq unitsinneqarluni taamaakkaluartoq inuit akornanni nuannaffiusuni imigassaq atugaavoq 1950-sikkunni inatsisitsakku tamassumalu kingunerisaanik kalaallit imigassamik pissarsisinnaanеqat ajornanginnerulerluni 1953-simi inatsisit atoqunnaarsinneqarput tamassumalu malitsigisaanik imigassamik atuineq imigassallu kingunerisaanik ajoqusarnerit annertusipput ullumikkut imigassaq inuiaqatiginnissuli atugaavoq meeqqanillusumiginnaaneq inuunermi nalerisimaanginneq inuusuttullu imminu toquttarnerat imigassamik atornerluinermik tungaveqarluinnarluni innuttaasunik misissuinerup takutippaa inuit misissuinermi peqataasut 34% qaammammut minnerpaamik ataasiarlutik unnummi ataatsimi tallimanik amerlanerniilluunniit imigaqartartut 42% imigassamik atornerluinermik ajornartorsiuteqaratarsinnaasut 5,9% ulorianartumik imigassamik atornerluisuusut taavalu 4,7% imigassamik pingitsuusinnaangitsut tamassuma takutippaa imigassamik atuinerup malitsigisaanik ajornartorsiutit inuiaqatiginni inuppassuarnik eqquisuusut imigassap tungaatigut kalaallit nunaanni allangortoqalerpoq inuppassuit imigassamik atuinertik allangortikkusuppaat ullumikkut siunnersortit katsorsarneqarnissamillu periarfissat aqqutigalugit inoriaatsimik peqqinnernerusumut allanguinissamut periarfissat pitsaapput siunissaq pitsaanerusoq siunertaralugu ileqqut allangortitsigit naalakkersuisut WHO Europe aamma kalaallit nunaanni innuttaassut peqqissusiannik ilisimatusarfik suleqatigilluinnarlugit misilittakkanik ааllaaveqartumik imigassamut politikkissamut ukiorpassuarni atuuttussamut innersuussutinik suliaqaleruttorpoq tamassumalu imigassamik atuinerup malitsigisaanik innarliinerit annigillisinniarlugit suliniuteqarnerit aammalu inooriaatsi peqqinnernerusup qaffassarnissaanik suliniuteqarnerit ikorfartussavai атаатсимоорлута эққуммаариллута таперсерсоқатигиллуталу инуяқатигинник нукиттууник пеққиссуниллу инериартортитсисиннаавгут имигасса
Imigassamillu atueriaaserisat isummerfigiu peqqinnartumillu inuuneqarlutit. Siunissaq pitsaanerusor siunertaralugu ilaqqut allangortitsigit. Imigassap malitsigisaanik kialuunniit innarlerneqinginnissaa ataatsimorlu taqulakkeersinnaavarput. Så det var et eksempel på noget af det, vi har hygget os med. Så bliver det lidt mere teknisk, fordi noget af det, sådan den faglige sparring, vi har fået, det er især Ashley, der har været inde over og virkelig hjulpet os. Og for at give lidt indblik i det, hvad vil det sige, at vi får lov at arbejde sammen med WHO? Altså over sommeren, der var både Lisa og jeg, vi sad og arbejdede i juli måned. Det var der ikke så mange andre, der gjorde, så vi kunne nørde med noget af alt det input, vi havde fået i arbejdsgruppemøder, rådgivende udvalg, styregruppe. Og så har Ashley simpelthen haft ugenlige møder med os og hjulpet os med at bearbejde alle de input og sådan noget. Det er virkelig en ressource at få lov at sidde ned med et menneske, der... Jamen, jeg har mødt hende, altså... Jeg ved ikke, om hun tænker alkoholpolitik og outcomes, når hun sover, men hun kan dem i hvert fald på fingrene. Så det at få lov at arbejde sammen med en specialist på området, har virkelig hjulpet. Og så har vi jo gjort det hele tiden med input fra mange af jer, der sidder her. Det, som Ashley ret tidligt i processen sammen med resten af WHO-teamet foreslog, det var, at vi kiggede lidt på, hvad havde man gjort i Canada, Australien, og der har man arbejdet med det, de kalder en logisk model. Og i virkeligheden er det sådan lidt en visualisering af, hvor man gerne vil hen. Og det er ikke, fordi I skal gå i detaljer med det her, men fra Australiens side, der har man ligesom haft som mål, at skaderne skulle minimeres. Og så har man bygget ud omkring, okay, hvad er det så for nogle indsatsområder, vi skal se på? Hvis det er de indsatsområder, vi gerne vil se på, hvad har vi så som langsigtede mål, mellemlange mål, korte mål? Det samme har Canada gjort, og det er jo om nogen Katrine og Ashley, der har været med til at lave det her. Der er man gået efter en culture of moderation, altså en kultur omkring alkohol, som er moderat. Så på baggrund af nogle meget omfattende oplæg omkring det, så blev vi som arbejdsgruppe og rådgivende udvalg sat i gang til at kigge på, inden I kan lave sådan en model, så skal I finde ud af, hvad det er for nogle principper, I vil arbejde ud fra. Og det har vi så siddet i timevis af gruppearbejde og prøvet at finde ud af, og er faktisk kommet et sted hen nu, hvor vi er relativt enige om 10 principper. Dem vil jeg dele med jer, og så kommer der til at være gruppearbejde bagefter. Det første, det handler om inddragelse, og det vil sige, at alt, hvad der arbejdes med, politikker og indsatser, inddrager og støtter aktivt mennesker og lokalsamfund, især dem, der lever med eller tidligere har mærket skader for alkohol på eget liv. Sammen kan vi skabe en positiv forandring. Så er der det andet princip, der er som sagt 10 i alt, som også handler om kommunikation og transparens. Alle handlinger vedrørende udviklingen og implementeringen af strategien vil blive tydeligt kommunikeret til alle på måder, der er inkluderende og tilgængelige. Så er der et princip om samarbejde. Alle tiltag bygger på en stærk samfundsforandring, engagerer forskellige interessenter, som alle har et ansvar for at adressere alkoholrelaterede skader, og der udvises forsigtighed i samarbejde med erhvervslivet. Styrker og værdier. Der tages udgangspunkt i de unikke styrker og værdier i vores samfund, herunder naturens og kulturens rolle i at forbedre den generelle trivsel. Der tages hensyn til lokale styrker og værdier, køn, alder, regional forskel for at sikre relevante tiltag. Kulturelle forskelle fra øst til vest og syd til nord anerkendes og respekteres. Når I bliver sendt i gruppearbejde efter det her, så har vi dem skrevet ned, og vi har også sådan, så I skal nok få dem. Men for nu vil jeg bare have lov at dele det med jer, og jeg er meget glad for lov at dele det med jer alle sammen på alle vores vegne her. Og så glæder vi os til at høre mere, hvad I tænker. Det 5. princip handler om evidens og erfaring. Indsatser baseres på både evidens og erfaringer ved at hente inspiration fra vores egne succeser, såvel som vellykkede praksiser andre steder. Det 6. princip handler om, at alkohol og traumer hænger sammen. Anerkend, at skadeligt brug af alkohol ofte har rod i intergenerationelle traumer, at have mistet til selvmord samt traumer i barndommen.
det 7. princip, det er barnets rettigheder. Menneskerettigheder og børns rettigheder skal sikres og være velkendte. Alle tiltag skal sikre, at børn og unge beskyttes mod skadelig brug af alkohol i deres hjem, lokalsamfund og i samfundet generelt. Børnene skal støttes i at kende og praktisere deres egne rettigheder. Princip 8 handler rigtig meget om den film, I lige så. En historisk forståelse. Vær opmærksom på, hvordan alkohol blev en del af vores samfund, og at alle fortjener et godt liv uden skade fra alkohol. Det 9. princip. Familienær og tidlig indsats. Forebyggende indsatser skal fremme positive fremtidsudsigter for alle familier, hvor ingen skades af alkohol. Familier, der allerede står over for udfordringer med alkohol, skal støttes, og det skal ske på tværs af alle sektorer. Og så med gråt står der, de første 1000 dage i børns liv er de vigtigste, og det er fordi, det har vi været ret optaget af i det her arbejde, at de første 1000 dage er så vigtige. Men samtidig er der også en masse gode tanker og snakker omkring, at det heller ikke kun de første 1000 dage. Så de står i gråt i respekt for, at for nogen er det det aller vigtigste, og for andre er det vigtigt, men det er også vigtigt at kigge på andre dele af barndommen. Og det er et eksempel på nogle af de her forskellige vinkler, vi alle sammen bringer ind i arbejdet. Og det sidste princip er, at viden er magt. Anerkend behovet for mere tilgængelig viden om alkoholens skadelige virkninger i samfundet, for at kunne ændre måden at bruge alkohol på. Borgerne skal have mulighed for at træffe valg om brug af alkohol på et informeret grundlag. Så i det her indledende arbejde, så har vi på baggrund af de her snakke omkring, hvad der er vigtigt, og hvad skal der være med, og så videre. Så inden man ligesom går i gang med at sige, at vi skal gøre det her, vi skal gøre det her, vi skal gøre det her, så har vi bygget det her fundament. Og det ser sådan her ud. Det får I bagefter, men det var bare fordi, jeg havde brug for, at det kom i farver. Og det betyder altså, at når vi arbejder ud fra den her idé om at lave en logisk model, så bygger man først de her principper, og så skal de anbefalinger og de indsatsområder, man så begynder at udvikle på, efterleve principperne. Og det bliver så nærmest sådan en checkliste, ikke? Og det kunne man jo gøre på tværs af flere ting. Så er vi gået i gang med, og det her det er altså virkelig work in progress, og alt det, der er kommet på det her seminar, det bliver en rigtig stor del af det her, men vi vil alligevel gerne dele med jer, hvor vi var. Så alle de sådan indledende forslag til langsigtede mål, vi har drøftet og snakket om, har Ashley været i dialog med Lisa og jeg omkring, og kommet med forslag til de her 4 kategorier. Så det er der, de kommer fra. Ved seneste arbejdsgruppe med rådgivende udvalg, så havde vi også arbejdet med dem på engelsk, så hvis I synes, oversættelsen er mærkelig, så er det altså mig. Så tager vi den til næste møde. Og det første, og den er lidt for sig selv, fordi det er den, der har fyldt allermest for os i vores diskussioner, det er, at der er et stort område i politikken, eller i anbefalingerne til politikken, der skal handle om at beskytte hjemmet og familien. Så er der et område, der skal handle om forbedring af sociale og sundhedsforhold. Der er et område, der skal handle om den strukturelle forebyggelse, altså adgang til viden, neutrale miljøer. Og så også, at der skal være adgang til hjælp og støtte. Og at de systemer, der skal kunne hjælpe, også skal have styrken til det. Og så ligesom Ashley kalder det bullseye, altså det, der er i midten, at vi arbejder for et stærkt samfund, hvor ingen skades af alkohol. Og eksempler på, hvad vi så har snakket om det, under den blå, under beskyt hjemmet og familien, det er for eksempel fald i forekomsten af alkoholrelateret vold, reduktion i antallet af husspektakler, ingen seksuelle overgreb mod børn, fald i antallet af børnesager, udbringelse uden for hjemmet, forbedringer af relevante levevilkår for familien. Og der skal laves meget mere arbejde her, men det er for at give nogle eksempler på, hvordan har vi ligesom arbejdet med det, og hvordan er de her kategorier fremkommet. Under forbedringer af sundhed og social har det været begrænset akutte skader forårsaget af alkohol, begrænset alkoholrelaterede sygdomme, at ingen børn fødes med alkoholsyndrom, færre selvmord, og listen kan være længere. I den strukturelle forebyggelse har vi snakket om flere unge, der gennemfører en uddannelse, kommer i arbejde, og at flere borgere kommer i behandling for deres afhængighed. Og den hænger sådan set op i den anden. Sorry, jeg kom til at sætte et forkert sted. Men under det her med adgang til hjælp og støtte, blandt andet også, at udbetalingsdage, højtider uden kaos for børn og familier forårsaget af alkohol, fremme af neutrale miljøer, hvor alkohol ikke er det oplagte valg, at alle borgere har adgang til viden om, hvilke risici ved brug af alkohol. Og når jeg står og læser dem op for, jeg kan se, at jeg har rodet lidt rundt over i venstre side, men I får ideen, og
det er det her med at prøve at sige, okay, hvad er det så? Vi har nogle overordnede kategorier, vi gerne vil arbejde med. Hvad er det så, vi kan sætte i gang? Og listen er ikke udtømmende, men det her det er i hvert fald de konkrete ting, som vi i arbejdsgruppen og det rådgivende udvalg har været i gang med at kigge på. Og jeg tror, at det var det. Og så er det jeres tur til at sidde og arbejde med det. Men tusind tak. Det var dejligt at få lov at dele det med jer. Ja.